Velkommen til. I dag skal jeg spille Doom med min brors kæreste. Hun har aldrig spillet Fortnite før, så i dag der bliver det hendes første gang. Vi skal se, om vi kan få et win, og derudover skal hun prøve at bygge og edit. Og så skal vi altså også se, om hun kan få hendes første kills i Fortnite. Når I har set videoen, kan I se eller gense dengang jeg spillede Fortnite med min bror, og den, hvor jeg spillede med min mor. Der er link til de videoer i beskrivelsen. Hvis du er ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere og stå klokken til. Husk at bruge kode GOLDJAY i Icechum. Så min brors kæreste spiller på min brors account, SilverM. Også da min mor, hun lånt. Og du har lige fået sådan en lille, hurtig, meget hurtig guide med, hvad du gør på forskellige knapper. Ja, jeg prøver. Men jeg tænker, vi skal lande et sted, hvor der ikke er super mange, fordi du har aldrig spillet før. Præcis, det er min første gang med Fortnite. Ja, så det er måske lidt hårdt at lande et sted, hvor der lander rigtig mange. Ja. Ja, det vil være dejligt med et fredeligt sted, hvis det findes i Fortnite. Så jeg tror, vi prøver at flyve herned. Ja. På den blå prik. Så du holder W ned, og så trykker du space og kigger ned mod prikken. Yes. Så langt, så godt. Så skal du bare kigge direkte ned nu. Så langt ned i jorden, du kan. Okay. Og så må vi se, om vi kan få et win. Vi lover ikke noget, men vi prøver at se, hvad vi kan. Ja, jeg skal gøre mit bedste i hvert fald. Og så op i højre hjørne, der kan du se kortet, hvorhenne. Ja, jeg er den der blå. Du er den blå? Ja. Hvordan kommer jeg ind her? Du kan bruge din pickaxe til at slå væggen. Eller du kan finde en dør og gå ind. Men så kan du trykke. Ja, du har den frem, så kan du bare slå. Ja, sådan der. Åh, fedt. Og så er det bare at løbe rundt og se, om du kan finde nogle ting, du kan samle op. Ja, det er også fedt at smadre ting. Og hvis du så trykker på M på tastaturet, så kan du se, at zonen er den hvide cirkel. Og der skal vi så ind. Og hvad er den inden timeren den? Altså sådan tæller ned, og så den begynder at lukke ind. Ah, okay. Så om 1 minut og 45 sekunder, der begynder zonen at blive mindre, og så har vi sådan 3 minutter til at nå derind. Uha. Er det stormen, der kommer så på et tidspunkt? Ja, du kan tage den der bag dig. Bag mig. Og så lidt til venstre. Og så hop, ja, og den der. Der ligger der. Sådan, ja, så er du på dem. Fedt. Men du kan tage den der og prøv at samle den op. Og så, kører, så ruller du hen på den, eller trykker hen på den. Så ja, du har den i hånden. Ja, og så trykker du, som du vil skyde. Sådan. Ah, fedt. Vil du køre? Uha. Hvordan kører jeg? Og så hvis du går ind nu. Og så kan du S, der bakker du. Og så W, der kører du frem. Man kan godt mærke, at jeg kan køre kort i virkeligheden. Og så er det bare efter den hvide streg. I høje øjne, hvor du kan se mappet. Okay. Så jeg skal lidt til... Er det rigtigt det her? Sådan her? Er det den her vej, vi skal? Mod venstre lidt mere. Den her vej? Ja, og så bare lige ud. Kan man godt dø af at køre bil? Nej. Eller hvis den springer i luften, når man har meget lidt liv, om den ikke går ud hurtigt nok, så kan man godt. Men det er sjældent. Okay. Så jeg kan godt køre ting ned. Ja. Okay, det kan være, du skal køre. Skal jeg køre igen? Ja, det tror jeg. Sådan der. Så kører det. Og nu kommer stormen. Åh oh, nej. Jeg tror, vi kører op her. Den skader ikke super meget. Det er 1 per sekund, den skader. Så lige nu er den ikke så slem. Okay. Der er nogle andre i en bil derovre til venstre. De lige kørt om bag bakken. De skal også bare videre. Og næste zone, den er over ved Colosseumet. Så der er ja, lidt ørken, kommer der om lidt. Og så hvis du kigger ned på svampen, så kan du holde E nede. Sådan. Hvad er der dernede? Shockwaves, dem tror jeg tager med. Så hvis der kan du tage de der nades op. Vi kan prøve at tage, hvis du tager... hvis du tager en af de der krystaller her. Ja. Og holder E nede. Og så prøver at løbe efter mig, og så trykker du på mellemrum 2 gange i træk. Wow. Og så er det bare, ja, videre ind mod zonen. Altså lige nu, der går det meget godt. Men nu har vi heller ikke fightet nogen endnu. Men nej, vi er da kommet meget langt, når man tænker på det første game. Ja. Ja, flere shockwaves, så er jeg 4 stykker af dem. De er rigtig gode til at flyve med. Og så prøver du at kigge ned i jorden. Og så ja. Kaster du den. På sådan her. Ja. så flyver man. Vildt. Det var jeg ikke forberedt på. Og der er kun 5 andre tilbage, så der er 7 i alt med os, men 5 andre. Der er nogen, der bygger dernede. Og der er nogen, der sidder på bakken og bare holder dem. Det tror jeg ikke, vi skal være en del af. Nej, Så der er 2, der sidder dernede, og så er der 2, der sidder deroppe. Og dem, der sidder deroppe, de har en kæmpe fordel, fordi zonen den er lige ved dem. Og de kan ikke blive skudt ned, fordi de sidder på et bjerg. Men der er et airdrop her, vi kunne prøve at åbne.
Så der var en P90, den kan du prøve at tage. Så hvis du har et eller andet våben, du vil af med, eller den der, så kan du bruge den. Den skyder sådan rimelig hurtigt. Må jeg prøve at skyde? Det kan du godt. Fedt. Sejt nok. Nede på, der er fire andre tilbage nu. Og vi har overhovedet ikke fightet nogen endnu, men vi skal altså prøve at se, om vi ikke kan få et win i første forsøg. Det kunne være rimelig vildt. Ja, det kunne være vildt. Og vi er nede på, der er en tilbage nu. Ja, kom her. Nu kan vi vinde. Så synes jeg, det er ret vildt. Det er min første gang på Fortnite. Første gang. Jeg ved godt, vi ikke har fightet nogen i hele gamet, men det er ikke det, der handler om. Et win er et win, og i stedet det er din første gang, så skal vi ikke lige ud i hovedet på alle. Ja, præcis. Men du kan se, han løber derop. Han er i den der boks der. Han er 31 hvid. Hvis du kan prøve at skyde efter ham. Jeg kan slet ikke se ham. Okay, så han er der foran, hen ved stenen. Han er ved den sten der. Så skal du bare prøve at skyde på stenen. Røg, pas på. Han er ved den der ramte der. Kan du se ham? Ja. Oj. Okay, prøv at komme herover ved siden, og så bare skyde ned på ham nu. Oj. Gå tilbage. Nej, gå tilbage. Nej. Ej. Okay, du kan lige drikke den her. Og den der. Han er stadig dernede. Jeg tror sagtens, du kan få ham. Så tager du den anden mini. Ja, og så popper du der. Og så prøv, hvis du kan nu, så prøv at gå ned på ham og skyde. Han er lige dernede til... Lige hernede under os. Skal jeg prøve at hoppe ned? Ja, hop ned. Nu. Han er over os nu. Han er der ved siden. Du har ham. Du har ham. Kom så. Nej. Ej, jeg blev skudt. Sådan. Og nu lever du op igen. Ja. Og det lykkedes at vinde i første forsøg. Men nu tænker jeg, at vi hopper ind i nogle flere games. Og så skal du prøve at få dit allerførste kill. Og du skal bygge lidt og se, om du ikke kan edit det, du bygger. Så nu kommer vi altså til at fight rigtig mange. Men lad os bare hoppe ind i næste game. Der er en. Ej, han sidder og gemmer sig. Og de er døde. Fik du dem? Yep. Prøv at komme herud. Ja. Og så prøver du at trykke på den knap på siden af musen. Og så kan du se, så når du lyser blot, når du trykker på den der er længst frem. Og så trykker du med musen. Ja. Så har du sat den der. Wow. Ej, jeg byggede. Og det er så en af de ting, man kan bygge. Det er en ramp. Og så kan man så... Ej, smart. Ja, bygge den, hvis man skal op ad en bakke eller et eller andet. Og så kan man så hele tiden bygge mere og mere på, sådan så man kan... Fordi lige nu, der står den kun på én seng, så hvis der er nogen, der vil skyde ned, så skal de bare skyde én seng. Men så hvis man også sætter et floor og en væg, så skal de skyde to ting, mens før det falder ned. Ah, hvor smart. Og zonen, den har vi ikke, men vi kan tage en bil og køre, når det er. Og men er sådan en hurtigere bil herover. Okay, fedt. Og den tager vi. Den kører noget hurtigere. Ja. Prøv lige, der er nogen der. Lige foran. Åh. Knocket den ene. Du kan få den anden. Hvor er du? Ja. Der, kom bag dig. Kom herned. Bag dig. Og den her vej, så lige ned. Ja. Så løb ned mod ham der. Og så skal du nok lade måske. Så trykker du R. Og så er han lige dernede. Så går du lidt frem, og så kigger du på ham. Så du kan se det hvide, den er på ham. Ja! Dit første kill. Jeg fik et kill. De byggede ikke og var ikke så gode, men det er lige meget. Et kill. Ja, man skal starte et sted. Yep. Og næste zone er bare videre ind mod Holly, Sweaty og Salty. Kan vi køre den? Ja. Ja, den er ikke meget. Mange procent. 8%. Okay. Så er der ikke brændstof. Så kunne vi. Det var den tur. Ja. Oj, de er deroppe. Sydøst. Øst. Derovre, ja, det bygger jeg godt se. Ej. Ramte den ene. Jeg blev ramt. Nej. Ramt. Ej, du er god. Sådan. Knak dem. hvad laver du? Nej! Ramte den ene hårdt. Frag, knocket. Den anden er over dig. Kommer bag dig. Nej.
Ej. Jeg er død. Eller nej, jeg lever stadig. Åh, oj. Jeg kunne faktisk se ham bare. Oj, der kommer en ny en. Hvad lavede han? Tror de vil gøre sådan, at jeg ryster dig? Lille bananmand. Okay, hans mate, han er meget langt væk. Vil du prøve at køre igen? Uh-huh. Jeg kan godt prøve. Fuck. Nu kører jeg galt. Og så kører vi venstre hernede ved krydset. Det er køreprøve nu. Ja. Du kan prøve at kigge på væggen her. Ja. Og så kigger du på den, og så ser du, at der står nok en knap der. Det kan godt være, det er G, hvis du går helt tæt på. Så tror du, der står G, så hvis du trykker på den. Og så kan du vælge med musen, kan du vælge for eksempel de fire her nede i bunden. Så hvis du vælger fire felter, og så trykker på G igen. Skal jeg vælge fire? Ja, og så trykker du G. Og prøv igen. Det skal være sådan de fire, altså de to her, og så de to her. Ah, på den måde. Okay. Så G, og så de fire, der er sådan i midten mod venstre. Ja. Så har du også prøvet edit. Fedt. Så der er 16 andre tilbage, og med os, så er vi 18 i alt. Okay, nu er lige 17 i alt. Vi skal lige den anden vej. Det er sådan nogle robotter, der går rundt, og de rammer sindssygt godt. Der er ikke nogen, der kan lide de der McWaters eller Iogards, de hedder. Ingen kan lide dem. De lyder også behagelige. Så dem går vi lige udenom. Ja. Okay. Så hvis du holder E inde på det. Og der er en sniper. Enten skal jeg beholde min nades, eller droppe dem og tage sniperen. Jeg trykker sådan der. Nå, og så skal vi videre igen. Så 8 andre tilbage. Jeg har knocket en. Lige herop. Død. Hans mate, han flygter bare. Han jittede væk. Ramt 116. Det virker som robotter, der med. Den ene er knocket. Jeg tror, du kan dræbe den anden. Han er lige hernede. Han står lige ved mig. Jeg kan ikke finde ham. Ja, kom så. Ja. Yes. Yeah. Endnu et kill. Ja. Det er godt, du kan fortælle mig. Uha. Ej. Nej. Vandt desværre ikke det her game, men det blev altså til et win, og det var i starten, hvor vi spillede den lidt sikkert, og så prøvede bare at fight en masse i de andre games. Det var sjovt at få lov at prøve. Det gik okay, synes jeg. Det var svært. Det var godt nok svært. Jeg fik 2 kills. Hvis I kunne lide videoen, så husk at give den et like, og ellers så vil vi bare sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video.